Class. Fighting out of the Team Day of Destruction gym, Gian! Så er Mathias kamp vigtig. Det har en lidt træner. And in the red corner, from Kolding Fighters, Lasse Jensen! Så må vi nok hen og hente til Lasse. 6, 7, 8, 9. Han er også one-man. Ja, han er også one-man. Lasse Jensen! Jeg tror ikke, han er... Det er jo minus 100 kilo. Han er både større, fedtere og længere rækkevidde. This fight is 3 rounds to... Højde. Det er minus 100 kilo. Kom så, Lasse! Men når det er minus 100 kilo, så må de bare ikke veje over 100 kilo. Men det er bare 100 kilo eller derunder. 4 kilo. Han har styret Barnhof Sol i Berlin. Kæft, hvor han bare høj i forhold til Gian, mand. Nej, rammer halvdelen i stedet. Lasse, bare hold din afstand, så er det lige meget. Man skal bare holde kærtet. Det er lige præcis. Gian får aldrig en chance, så han bare holder række armen ud. Ja, han skal bare køre den. Kom så, Lasse! Det er den højde også. Pas på, han ikke bider dig i knæene, Lasse. Famous last word. Gian, han kan tricks. Han er street fighter. Lige præcis. Han kan et eller andet. Jo, det kan han! Det kan han så! Det fedeste er bare, at han står og bokser opad. Han står sådan og slår med. Han skal have med ind og... Han udnytter også det der, han vil sige hej. Der står han lige efter. Ingen clinch. Jeg forstår ikke, at det Kom nu, Lasse! Jeg skal i hvert fald ikke ind og give ham Han er bare... Det må du gerne. Jeg gjorde det. Ja, jeg ved det godt. Det er jo det, han kan. Kom så, Lasse! Bare løft knæet, mand! kom! Sådan der. Han lavede lige en... Kom nu, Lasse! Han recharger lige slaget. Hold da nu, mand! En lille smilende mand, og så kommer ind med en... Giv ham nu, mand!
Nej, du skal ikke hoppe på den. Sådan, Lasse! Hold afstanden, hold afstanden! Knæ, Lasse, knæ. Ingen clinch. Hold afstanden, hold afstanden! Sådan der, afstand, afstand! Ingen slag i nakken. Nej, godt med det, mand. Ja, nakken ved du. Ja, jeg slår over. Gian er garanteret helt blind eller sådan noget. Han skal bare slå en slå op en silhuet. Ja. Afstand, afstand! Sådan! Sådan, Lasse! Hold afstand, Lasse! Hold afstanden! Jeg tror, han vælter bremsen væk. Sådan, Lasse! Fortsæt! Op med de knæene! Kør så, Lasse! Op med knæene, Lasse! Gian har brugt alt sin energi på de 3. Jeg har ikke mere. Skynd dig, Lasse, inden han får en herkuladedrik. Sådan! Fuck for over! De begge to, de synger bare i hovedet. Du kan bare se på dommeren, han var sådan en kom nu, køn det der med. Kom så, Lasse, nu! Hey! Hvad er det, knæ? Det var bare det, hvad man hilser, så basker ham ud. Kommer bare en Smash. Headshot, Mikkel. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Timur Fitness. Selv er det ved at vælge, så skal han bare hænger nu op. Det er det fede ved det. Sådan, Lasse! Sådan! Det var lige spontanspark. Lige til støjt. Det er fra i hold, Lasse. Det er fra i hold. Gian kan bare lære at beskytte pikken. Sådan er det bare. Det er så langt ned mod jorden, så han er ret. Det var hotpants for helvede. Kom der videre med det. Videre. Det er stærkt, Lasse. Bliv med! Bliv med! Han står en Gian på hans shorts. Gian har jernsmag i munden lige nu, det er ikke sikkert. Du står deroppe og ligger og Tjek it, Gian. Det går dårligt hop. De er ved at falde ned. Jeg tror, de vil sparke op. Jeg skal bare ned på plads igen. Kom så, Lasse! Jeg passer på Lasse, jeg siger... Det var tæt på knæ der, mand. Det bliver ramt dog. Spinning back. Jeg forstår ikke, hvorfor han ikke gør det, mand. Han kan ikke engang løfte knæet, så han er højt fra. Fortsæt, Lasse! Fortsæt!
Lasse. Sådan! Kom nu, 10 sekunder! Ja, kom så! Der kommer amerikaner og glemmer resten af kampen. Nej, overhovedet ikke. Han er clean fighter. Lasse har kæmpet flot hele kampen. Det er modsætning til Mathias. Jamen, det er vi enige med dig i. Det er jeg meget enig med dig. Det er godt, Lasse! Sådan skal det være, mand! Sådan, P. Diddy! Woo! Ja, det er P. Diddy. Nu står han og siger, det synes jeg ligner P. Diddy. Yeah, I know. I'll wing the ladies. Sådan, P. Diddy. Den kiggede jo op. Tak. Ja, men det var også tæt ved. Tæt på gendannet løs. Ladies and gentlemen, we have a result. The result of the fight is a split decision. 2-0. Draw. Jeg tror, det er på grund af alle de tæsk. Alle i starten af de her 2 kampe.